Hej, og velkommen til vores nye YouTube-program, Game Tester. Woo! Sådan skal det gøre. Vi vil ikke vise vores hoveder, fordi vi ikke er glade for, så vi har tænkt på meget mærkeligt ting. Burka og skjortebriller. Ja, men ja, det er lige værd at prikke mig over. Okay, i dag skal vi tale om Minecraft, verdens sejeste program. Ja, det er dejligt. Men hvad er nu? Ja, det er TikTok og jo. Ja, men hvad skulle jeg sige om Minecraft? Det er fantastisk spil. Ja, alt er firkantet. Ja, det er bogstaveligt talt. Okay, vi gør det her hurtigt, jeg ikke kan bare ud i dag, så vi siger, vi går... Men jeg vil, altså hvis I vil have hjælp med noget i Minecraft, som en server, for eksempel, hvis I vil have hjælp med at oprette en server, det har vi begge to, og vores kameramann, han har også en server. Ja, han er der. Men han har også en server, og så kan vi også lige fjerne noget med modes og sexual packs og alt, og portaler og skins, hvis det skulle være ja. Det er hvordan man bygger et ordentligt hus, hvordan man får flot tag, hvordan. Ja. Altså hvis I har brug for noget hjælp med idéer eller sådan, men I skal bare skrive ned i indbakken. Og mit navn det var Simon, og dit navn det er Niklas. Ja. Og tak for den her gang, YouTube. Husk at subscribe. Ja, vi ses næste gang.